Det er vinter, jeg er syg. Der er skrald over det hele. Hvor er alle mine venner henne? Nu har jeg siddet indespærret i den her elevator i, jeg tror det er 3 dage nu. Men jeg er sgu lidt ensom, og prøv lige at se, hvor meget skrald. Jeg mangler sgu mine venner. Hej venner. Hej venner. Vi er i Nicaragua, vi savner jer helt vildt meget. Der er bare et problem her, og det er, at der er sygt meget skrald. Så vi mangler virkelig nogen, der kan hjælpe med at rydde det op. Hey, vi er Brøndshøj. Hvad fuck gør vi? Alle har det nederen. For tvivl ej, jeg kender til en uge, hvor vi alle sammen skal være sammen på Common Ground i Roskilde, hvor vi skal hygge os, samle skrald, lave ølgrubatik og have det mega sjovt.